Velkommen til Rocketcast, en ugentlig samtale omkring teknologinyheder og teknologi som en del af vores kultur. Du lytter lige nu til episode nummer 115, optaget den 6. juli 2015. I dag der har vi sommerspecials, og det betyder, at vi ikke følger vores normale rutine med at bringe nyheder og tophistorier og så tips og tricks. I stedet for, så har vi tema. I denne uge, der er temaet sikkerhed og privatliv, og lige om lidt så fortæller vi om, hvorfor det er. Der kommer i alt tre sommerspecials. Den første, det var i sidste uge, hvor vi snakkede om vores teknologivaner og gode tips, indrømmelser, yndlingsgadgets og software og meget andet. I næste uge, der skal vi blive helt personlige og snakke om vores erfaringer med at arbejde med teknologi, hvad vi synes, der er fedt og ufedt ved at være selvstændige, og så må vi ligesom se, hvor det bærer os henad. Den hedder som arbejdstitel Den Bløde, fordi det kommer garanteret til at handle om, hvor meget blød. Hvor bløde mænd vi er. Du er jo stadig i Sarajevo. Ja, jeg vidste. Og du er stadig Nikolaj Rasmussen. Absolut. Heldigvis da. Og jeg er stadig Esben Hardenberg. Vi skal også lige nævne, at den 31. juli, så er der festival med en teknologivinkel på. Det er Trailerpark IO, og den finder sted i Copenhagen Skatepark. Og vi rapporterer fra Trailerpark IO, og vi laver paneldebat, og vi laver en hel masse andet. Gas og filmer og laver alt muligt. Så hvis I er i København, så kom og vær med. Det koster 250 kroner plus en tier i gebyr. Og det er arrangeret af Art Rebels. Vi lægger et link i shownoterne. Og hvis det er, at I kommer til den her herlige festival, så lad os da lige høre det, fordi vi har et plan om at lave et Rocketcast Meetup, som det så populært hedder. Godt. Lad os komme i gang med programmet. Vi har fået et brev fra lytter Bent Johansen, og altså når jeg siger brev, så mener jeg et rigtig fysisk brev. Og det er vildt dejligt at få. Både fordi han selvfølgelig skriver nogle ting, hvor han roser os, men han kommer faktisk også med lidt kritik. Han siger, at eller han spørger ind til, hvorfor vi ikke er mere kritiske over for de social media, også kendt som sociale medier, der stjæler alt vores data. Han skriver blandt andet om, hvad vi siger i den måde, vi ligesom beskriver, hvordan vi bliver udnyttet på. Så skriver han, at vi er meget diskrete, og siger som regel højst noget i retning af, at det måske godt kan være lidt problematisk. Og det kan der måske være noget om, jeg ved ikke. Hvad tænker du, Nikolaj? Jo, vi plejer jo at sige, at hvis du får noget gratis, så er det dig, der er produktet. Ja. Jeg tror, det opsummerer det meget. Og så er det simpelthen fordi, at man bliver datamined langt ind i næste år. Ja, nemlig det. Og det er rigtigt nok, at synes jeg også, at vi kunne måske godt være lidt mere opmærksomme på, hvor problematisk den her tendens egentlig er. Mm. Men vi prøver ligesom at råde båd på det i den her episode. Han skriver også, at det næsten er lykkedes ham at undgå reklamer. Du ved godt det der, når man køber noget på Amazon, og så får man reklamer for det simpelthen en måned ind i fremtiden, ikke? Ja, har du lagt mærke til på Facebook, når du får en reklame derinde, så kan du klikke på den sådan lille drop-down-menu, og så kan du sådan sige, at den her reklame, den er stødende, men du kan også sige, at jeg har købt det her. Det er, det er en af menupunkterne på den her reklame, hvis du ikke gider se den. Så kan man lige vælge at give dem lidt mere data der. Ja, præcis. Det er sgu vildt nok. Som de kan bruge. Men det er meget godt, klaret, at han er kommet udenom reklamer. Ja, det synes jeg også. Og der er en hel masse tricks. Han nævner nogle bøger, som vi nok skal komme ind på senere, hvor der er nogle, åbenbart nogle metoder til, hvordan man kan undgå det her overvågning. Og han nævner så også, at han ikke har nogen chance for at beskytte sig mod, at uvidende politikere har solgt hele vores digitale infrastruktur til amerikanske kapitalfonde. Det har han sådan set fuldstændig ret i. Ja, altså vi kan jo selvfølgelig sætte vores krydser, ikke? Ja, vi kan jo kigge på, hvad var det, hvor Dong blev solgt til Goldman Sachs, ikke? Mm. Jo, men det har jo så ikke noget nødvendigvis med IT-politik at gøre, men problemstillingen er nøjagtigt den samme, ikke? Og det er sådan nogle ret sådan gennemgribende ting i vores samfund, som Bent han har fat i her i brevet. Og vi har brugt det som afsæt for den her episode, hvor at vi så vil tage hul på det her sikkerhed og privatliv, og det er egentlig lidt sådan to ting, der er lidt svære at adskille, ikke? Og det gør måske heller ikke så meget, men vi kommer nok til sådan at bytte lidt rundt på dem sådan efter for godt befindende.
i løbet af podcasten. Så hvis vi kommer til at bruge dem sådan lidt veksle mellem dem sådan lidt frit, så er det altså ikke, fordi vi gerne vil være upræcise, så er det bare fordi vi snakker helt vildt, ikke? Men vi skal nok prøve at være opmærksom på det. Ja. Og jeg har lavet sådan en inddeling, og jeg tænker, Nicolaj, at måske jeg kan prøve at lægge ud med den her inddeling, og så kan vi ligesom diskutere, om den, mm-hmm. om den sådan giver mening. Det prøver vi. Og som jeg ser det, så er der ligesom tre... Nu prøver vi først at komme med en beskrivelse af, hvor sikkerhed og privatliv ligesom er i spil online, sådan overordnede kategorier, ikke? Og så bagefter, så prøver vi at snakke om nogle værktøjer om, hvad vi selv gør osv., for ligesom at være så lidt udsat, eller hvad man skal sige, som overhovedet muligt. Hvad hedder det? Jeg har egentlig, når jeg har tænkt over det, så har jeg tænkt over det med sådan tre... med sådan tre hovedkategorier, og den første, det er det, vi også lige har beskrevet i vores pre-show som 90'er sikkerhed, det er hacking, altså sådan en, du ved, sådan, ham der hackeren, der har sådan en elefanthue trukket ned i øjnene og sidder foran en Acer laptop, ikke, nede i kælderen. Ja. Men det er den type hacking, det er virus, og det er trojanske heste og rootkits og den slags, ikke? Og det er jo måske meget sådan, det er meget det, man typisk tænker på, når man snakker om sikkerhed, ikke? Det er noget, man måske er særlig udsat for, hvis man ikke har vildt stor indsigt i, hvordan teknologien fungerer, og hvad er et subdomæn, man kan stole på, når man modtager en mail, og hvad er et mere sketchy subdomæne og sådan noget der, ikke? Så hvis man har en tendens til at klikke på lidt for mange links i spam e-mails, ikke? Og også hvis man, altså hvis man bevæger sig ind på nogle mere skumle sider på nettet. For ligesom at beskytte sig mod det, så har man jo de her antivirusprogrammer. Og jeg ved ikke, det er altså et stykke tid siden, jeg sådan for alvor har brugt et antivirusprogram, må jeg indrømme. Ja, for mig der er det sådan lidt, der er sådan lidt, at jeg har på min Windows, men jeg tror, det er sådan noget Microsoft Security pakke, jeg kører på den. Ja, det er også den, jeg falder tilbage på. Den skulle vist være rigtig dårlig i øvrigt, men jeg har ikke rigtig, hvad jeg ved af i hvert fald, det skal man lidt banke under bordet, ikke? Men jeg har ikke rigtig været plaget af virus, i meget, meget lang tid. Medmindre man betegner den der Java, du ved, den installerer altid Ask toolbaren, ikke? Medmindre man betegner det som en virus. Hvad hedder det? Men så jeg ved ikke rigtigt, altså min sådan... Jeg går ud fra, at det er noget blevet lidt bedre, end den der Symantec-virus var på Windows Vista. Det var nogenlunde sidste gang, jeg sådan prøvede noget, der ikke var, ja. Ja, der ikke var indbygget. Jeg har tidligere i starten af nullerne og sådan noget, der eksperimenteret en hel masse med at skulle fjerne rootkits og alt muligt, ikke? Dengang internettet var ungt, og Kazaa var det nye hotte, ikke? Ja. Men altså nu... Jeg er ikke rigtig så nervøs for den slags hacking, der kommer fra de her sider, hvor man uden at vide det kommer til at hente en fil ned, der så begynder at installere alt muligt malware på ens computer. Jeg synes at jeg kender nok til min computer og til hvordan man bør færdes på nettet, at jeg ligesom kan undgå det. Det er jo lidt noget andet med sådan en ondskabsfuld hacker, der har udset sig mig som offer for et eller andet angreb, ikke? Ja. Og det er lidt selvfølgelig en alvorligere sag, fordi så er vi ude i sådan noget med identitetstyveri, og der har det igen, så der går jeg ligesom i den anden grøft, ikke? Fordi det er virkelig enormt bange for, og der har jeg det også sådan, at hvis der er en, der har udset sig mig som offer for den slags, så tror jeg ikke rigtigt, at jeg vil kunne sådan beskytte mig nok. Altså, hvis der sidder en, der har midler til ligesom at sætte nogle ting i værk for at komme ind på livet af mit digitale liv, så tror jeg, jeg vil have svært, og det tror jeg rigtig mange af os vil have rigtig svært ved at stoppe det, ikke? Jo, altså hvis der er nogen, der gerne vil, så kan de jo også på den ene eller anden måde. Det er ligesom, altså...
Man kan jo sætte nok så mange alarmer op i sit hus, altså hvis folk vil bryde ind, så skal de nok komme ind, og måske også komme ud igen, hvis de sådan helt bevidst gør det. Jeg tror, der hvor man kan beskytte sig rigtig meget, det er mod alle de her sådan nogle kiddie-scripter, der har fundet et eller andet program, og egentlig bare sidder og keder sig lidt, ja, og vil lave lidt løjere. Men igen, der var lige en case, den havde egentlig tænkt mig at gemme til senere, men lad os bare tage den nu. Der var der er lige faldet dom for en gut, nu har jeg glemt, hvad han hedder, men han havde lavet noget, der hed et rat tool, som han solgte online, og det var ikke særlig svært at finde frem til, hvor man kunne købe det her. Det betød remote access tool, og det var egentlig et værktøj, der gjorde, at jeg rigtig nemt kunne komme ind på din computer og overtage din computer, uden du vidste, ikke? Altså tilgå dit webcam og sådan noget. Der var alle mulige cases med, at folk havde brugt det til simpelthen bare at spionere på folk og sidde og kigge på deres mails og sidde og glo på, mens de sov og sådan noget der. Rimelig gusten tanke, ikke? Så alle jer, der bliver grint af, fordi I sætter tape over jeres webkamera, det er altså ikke nødvendigvis det er ikke fordi I er for paranoide, det er fordi I er måske er tilpas paranoide. Men den slags vil man måske ikke kunne sikre sig mod, men jeg mener bare, at det her, du behøver ikke være hacker for at bruge det her værktøj, men du skulle bare søge lidt på det. Nu sætter Nikolaj et stykke tape over sit webcam. Det gør ikke noget nu, Nikolaj. Så kan du se, hvordan det ser ud. Okay, ja. Flytter det igen. Hvad hedder det? Og det var egentlig, altså det var en app, der sådan var gratis tilgængelig nærmest, ikke? Ja. Så det er ligesom den ene type, at man burde måske ikke have det som den samme, men det er ligesom sådan en traditionel hacking, ikke? Så er det, at det bliver lidt mere sådan uldent, ikke? Eller traditionel hacking og malware, spyware osv. Men så er det bliver lidt mere uldent, fordi så har vi det her datamining, som jo måske lidt mere over i privatlivs lejren, ikke? Og som handler om, hvad er tilgængeligt for Google og for alle de andre services, vi bruger gratis, hvor at vi jo godt kan blive enige om, at hvis man ikke betaler for det, jamen, så er det nok, fordi man sælger produktet. Men det er et eller andet sted bare lidt fattigt at sige det. Eller det, altså, for så jeg mener, det er ikke... Det er lidt for meget et motto, eller sådan, vi kommer ikke rigtig videre med det, forstår du, hvad jeg mener? Man kan godt gøre sig have en eller anden idé om, hvad det så betyder, men vi forstår ikke rigtig nødvendigvis konsekvenserne af, at vi så er produktet. Nej, det gør vi ikke, og jeg ved heller ikke, om de selskaber, der dataminer os, helt ved det endnu, men når de finder ud af, hvordan de skal bruge dataen, både for at gøre den service bedre, men i eventuelt også kunne bruge den data imod os på den ene eller anden måde. Man kan sige, når de sender reklamer efter en, så bruger de jo den data mod en, vil jeg mene. Fordi de ved, hvad du gerne vil have, eller hvad du eventuelt nok vil have, og de kan holde det op imod et eller andet. Eller. Ja, og det synes jeg endda er tydeligt for os i daglig brug, ikke? Fordi du kan jo se, og det er også det, Ben skriver om, at man kan jo se, at man bliver målrettet med reklamer på alle de her services. Et andet eksempel er, når Google bliver tvunget til, at den amerikanske regering udleverer data om Edward Snowdens e-mails. Ja. Ikke? Det er ikke nødvendigvis noget, som Google har forestillet sig. Og på den måde, så tror jeg, du har ret i, at de ikke ved, hvad det er. Altså, de kan heller ikke gennemskue alle de konsekvenser, det har. Men fakta er bare, at det blev de nødt til at gøre, ikke? Undskyld, det var ikke Edward Snowden. Det var ham her, Jacob Applebaum, som er fra Tor-sammenslutningen. Den her The Onion Router, som er den her anonymitetsrouter, som har været super aktivistisk. Det er jo en sådan forholdsvis nylig case, der har været fremme i medierne, ikke? At Google havde kæmpet virkelig med næb og klør for at undgå at udlevere hans data, men de havde alligevel endt med at måtte adlyde den amerikanske regering, ikke? Ligesom alle andre må, hvis de ikke vil have Secret Service på nakken. Og et eller andet sted, så hvis man, når man trækker det så skarpt op, så er det altså en hardcore verden, vi lever i, ikke? Årligt. Så er det virkelig enten eller, ikke? Jo, det... Jeg hørte en
hvad hedder det, jeg kan ikke huske, hvad det var, om det var noget, jeg læste, eller noget, jeg hørte i en podcast med omkring, altså hvem de var mest bange for i forhold til altså hacking og privatliv og sådan noget. Om det var altså staten, eller om det var Google. Og ham, der blev spurgt, så altså, han var egentlig mere bange for Google, fordi at staten ville du jo kunne, du kan kunne vælge en ny regering. Du kan ikke vælge en ny Google som sådan. Altså, de agerer på en anden måde. En anden lov, kan man sige, der gælder for dem. Altså, vi ville kunne påvirke en stat eller en regering mere, end vi ville kunne påvirke et firma. Ja, både og, fordi det kapitalistiske system er jo dejligt på den måde, at hvis vi holder op med at bruge deres services, så holder de op med at eksistere, eller så finder de på noget nyt, så vi begynder at bruge dem igen. Ikke? Ja. Men politik er, altså det er jo en sindssygt kompliceret problemstilling, det her. Ikke? Så selvom nå, vi kunne gøre det på, altså på national plan, vi kan ikke gøre det på international plan, det er også derfor, at jeg måske også mener, at Google er farligere end for eksempel en regering. Fordi vi kan jo godt ændre den danske regering, men vi kan ikke ændre Google i alle lande. Vi kan måske ændre deres, du ved, hvor meget de kan i Danmark, men ikke hvad de kan i, det ved jeg ikke, Tyskland eller USA eller i Australien eller andet sted. Men her i den her Jacob Applebaum-sag, der er Google jo egentlig den gode, ikke? Jo. Men det er ikke, vi prøver at fremstille dem som onde, men det er et firma, det er en anden, hvad hedder det, entitet, en stat. Men så er det jo bare, at måske i USA er staten mere hardcore end Google, når det kommer til at forlange ting at gøre. Lidt mere, hvad skal man kalde sådan noget, lyssky virksomhed. Ja, og der er også den finte, eller den, altså jeg tror, at vi kan godt stemme en anden regering ind, men hvad nu, hvis det, der skal til for at ændre, altså hvis det er et strukturelt problem, ikke? Så er det egentlig kun en revolution, ikke? Måske i gåseøjne, men måske ikke i gåseøjne, der kan ændre på det, ikke? Fordi det virker som om, at de her enormt komplekse problemstillinger, som er omkring, hvad indebærer det, og altså hele den her snak om privatliv kontra overvågning og alle de her ting, altså der er jo mange, mange sådan meget tekniske besvindeligheder og detaljer, der er sindssygt afgørende, ikke? Og cookie-lov og EU, og det er virkelig bare et stort rod, ikke? Mm. Så selvom vi kan stemme alle mulige ind i regeringen, så er det ikke sikkert, at vi kan gøre det enkelt nok til, at de her, den her type ting kan blive hvad skal man sige, kan gøre sig udslagsgivende i forhold til valgkampe og så videre, ikke? Så i forhold til det her med datamining fra private selskaber, så mener jeg, at vi til en vis grænse ligesom kan gennemskue det i forhold til, hvad er det af vores privatliv. Altså, jeg ved jo, hvad jeg skriver i mine e-mails, ikke? Og man siger også det her med, at du skal gå ud fra, at alt, hvad du deler på, altså alle de e-mails, du skriver på Gmail, alt det, du deler på Facebook, alt, hvad du ser på YouTube, og alt, hvad du skriver på Twitter osv., du skal gå ud fra, at nu er Twitter offentligt, men du skal gå ud, men du skal gå ud fra, at det ligesom er mere eller mindre sådan public domain, ikke? Eller tilgængeligt. Ja. Uden det store besvær. Og det er selvfølgelig en meget god tommelfingerregel, synes jeg, i forhold til, hvad man deler. Og der er vi lidt over i sådan noget med netikette, tror jeg, det hedder, ikke? Altså, hvad bør man, og hvad bør man ikke dele på nettet og sådan. Jo, det er der, hvor man skiller imellem privat og personligt. Ja. Ja, det er en meget god skillen, ja. Ja, og så er det så et spørgsmål, hvor man selv sætter den grænse. Altså, man kan sige, min bankoplysning er måske private, men hvad jeg fik til frokost, eller hvad fanden ved jeg? Altså, det er jo til personligt, eller sådan lidt. Du ved, der er en grænse et eller andet sted, som man måske skal overveje, når man... Og hvis man er i tvivl, så tror jeg bare, man skal heller helt være, hvis man får den der lille fornemmelse af tvivl, om det er personligt eller privat, ikke? Så det skal være at fyre det ud i verden. Ja, lige præcis. Og i forhold til vores egen ligesom, brug af de her medier, vores egen holdning til det, der har jeg det sådan, at jeg ved jo godt, at det har en pris... når jeg deler noget på Facebook, og når vi vælger at lægge vores ting op, nu betaler vi så godt nok for SoundCloud, ikke? Men
Men når vi lægger noget op på YouTube, ikke? Nu, vi bruger YouTube services hele eller Google services hele tiden, ikke? Ja. Og der er jo ingen tvivl om, at alt hvad vi gør, det er jo, altså det kan de egentlig, det råder de egentlig over, ikke? Det ligger på deres server. Det er så den pris vi betaler, ikke? Mm. Nu er det indhold vi laver er jo sådan per definition offentligt, så derfor så gør det måske ikke så meget der, medmindre der kunne være noget signalværdi i at beholde kontrollen over det, ikke? Eller man skulle have en lokal backup liggende af videoerne og sådan noget der, hvis det nu skulle blive fjernet, ikke? Men ja, der er sådan en lidt sjov tanke, jeg har haft. Jeg har hørt harddisken på P1 med Henrik Føns og Anders Høgh Nissen. De har haft sådan en sådan en lille leg eller konkurrence, eller hvad man skal kalde det, hvor at folk kunne byde ind med, hvad man skulle kalde de her firmaer, der lever af vores data, ikke? Altså Facebook og så videre. Og jeg tror, de endte med, at det hed databetalingsselskaber. og det synes jeg, at det, på den ene side er det jo et meget godt navn, fordi det minder os om hele tiden, hvad det er for et kompromis, vi indgår, når det er, vi bruger de her services. Omvendt så synes jeg, at det ikke helt er dækkende, fordi at vi ikke, der er ikke noget alternativ til at betale med vores data. Ja. Altså for eksempel med Gmail, der kan vi jo vælge at bruge en betalt Gmail, og som jeg har forstået det, så har vi bedre, altså så er det forretningsmodellen anderledes med Google Apps, og det er derfor, at virksomheder også kan bruge det, ikke? Altså man bliver ikke datamined, hvis man betaler for sin e-mail hosting hos Google, siger de. Men man kan stadig blive tvunget til selvfølgelig at skulle udlevere det, men det kan alle mulige andre e-mail udbydere også, ikke? Og hvad hedder det, men så på den måde, så synes jeg også, det kan godt måske også være lidt misvisende, fordi at det antyder ligesom, at man har et alternativ til det, ikke? Og så kan man sige, jamen du kan bare lade være at være på Facebook, men det er også, altså fakta er jo bare, at det, Facebook er der, hvor folk er, ikke? Så det kan godt være, at vi bare kunne lade være at være på Facebook, men så vil der bare være en masse af vores venner, vi ikke var i kontakt med. Så vil det være på en anden måde. Ja, og den her afsætningskanal, som det jo også er i forhold til podcasten, den vil også bare forsvinde, ikke? Og så kunne vi, når vi gerne vil lave mainstream, når vi gerne vil have mange lyttere til vores indhold, så vi vil gerne være mainstream. Vi vil rigtig gerne være mainstream, ja. Men så er det måske lidt, det er ikke en reel mulighed at ikke være på Facebook, men det vil i hvert fald gøre det meget sværere for os at have kontakt til alle jer, der sidder derude. Og Nikolaj sidder og vifter med en Google-kuglepen. Yes. Er den fra dit besøg i Google-huset tidligere? Den er faktisk fra et event, jeg var til, hvor de talte om Google Glass. Oh, lala. Yes. Men ja, alt det her, al den her snak om den her datamining fra private selskaber, måske også lige for at komme ind på alt det her med metadata, som også er en ret væsentlig ting, ikke? Og måske mere væsentlig end det indhold, vi egentlig lægger ud af den kontekst, vi lægger det ud i, ikke? Og alle de måder, det hele kan bindes sammen på et senere tidspunkt. Så vores lokation i forhold til, hvem vi har chattet med, i forhold til, hvad vi har, hvilket link vi har delt på Facebook, osv. Kan koble sammen med andres metadata, og på den måde, så kan man ligesom få et vildt klart billede af, hvad vi har lavet og hvorfor på et givet tidspunkt. Og det er jo, som jeg ser det, virkelig der, hvor det begynder at blive svært at se konsekvenserne af, at vi efterlader de her dataspor alle steder, ikke? Fordi jeg har en Android-telefon, du har en Android-telefon, og iOS er ikke nødvendigvis meget bedre, selvom at Apple siger, at de ikke er interesseret i vores data. Den er virkelig, virkelig svær sådan der er ikke nogen middelvej her, synes jeg. Og som jeg forstår det på Bens brev, som man skriver, så er det måske der, hvor han har truffet de valg, der siger, så er jeg ikke på de services, jeg bruger ikke de sociale medier, fordi at det er ligesom den deal, man indgår, ikke? Men det var lidt den anden, så nu har vi haft datamining fra private selskaber og den her hacking fra hacker og virus, og som man fanger ud på nettet, og trojanske heste og rootkits osv. Den sidste, som jeg så har valgt at tage med, det er den, der hedder overvågning fra stater.
Og der har vi jo igen den her Google case, der har været fremme for nylig, ikke, med at de bliver tvunget af staterne til at udlevere data. Ja, det er jo altså det jeg ser som, altså det er jo virkelig problematisk. En ting der er jo at Google gerne vil sælge nogle reklamer og sådan noget, og jeg vil gerne købe nogle sko og alt det der. Men det er jo ikke det, at staten, de bliver nok grave i, altså hvad jeg siger om hvem og hvornår og hvor og sådan noget. Og hvorfor? Det er jo lidt noget andet, end de vil have. Og man kan sige, at konsekvensen sådan umiddelbart for Google, det er jo, at jeg kommer til at købe de der sko, og så bliver jeg lidt fattig af det, men det andet, det er jo sådan noget, der kan sende en i fængsel. Det der er så pirligt ved data, fordi der er mange, der siger, at jeg er da ligeglad med, hvem der graver i hvad, og jeg er da ligeglad, hvad staten ved om mig. Jeg har ikke noget at skjule. Nej, det har jeg sådan set heller ikke, men det er jo den måde, dataen bliver tolket på, det er den, der er skide farlig, fordi du ved jo ikke, hvordan de tolker den data. Det kan være, at den bliver fuldstændig misfortolket. Så der bliver tegnet et billede af dig, der er sådan fuldstændig forskruet, eller kan passe ind i en kontekst, hvor du ikke, altså, du kunne være skyldig i et eller andet, som du egentlig ikke, eller du kunne blive set skyldig i et eller andet, som du ikke var skyldig i, fordi dataen siger noget, der stemmer overens med noget, der kunne passe ind, ikke? Altså, det kunne være så alle de fra lokationsdata til et eller andet, du har sagt i en e-mail engang for lang tid siden. Ja, og reaktionen fra staten er ikke nødvendigvis, svarer ikke nødvendigvis til det, man måtte have gjort, der var ulovligt eller kritisabelt. Nu var det den her Aaron Swartz tragedie, ikke? Hvor at han havde gjort nogle ting, der var enten var de gråzone, eller også var de ulovlige, men hvorom alting er, så handlede det om at gøre, altså han havde spredt noget data, ikke? Som lå på en central server, og den havde han distribueret, ikke? Ja. Og gjort gratis. Og hvad skal man sige, den reaktion, der så kom fra den amerikanske stat i forhold til det, var jo meget, altså var jo sådan ret minutiøs overvågning, og afhængig af hvem man spørger, sådan terrorisering af hans familie og ham selv, ikke? Og den straf, han fik, som jeg så ikke lige kan på stående fod, men hele den procedure og alt det, som de gjorde i forhold til de her digitale forbrydelser i gåsøjen, som han havde begået, jamen de var, altså det var jo sindssygt hardcore i forhold til, hvad man egentlig måtte forvente, at sådan noget ville udløse, ikke? Men der var helt klart, der skulle helt klart statueres et eksempel op, og det kan der jo være gode grunde til at gøre. Det kan også være fuldstændig skævt, ikke? Og det kommer jo an på, hvordan man ser, hvordan man ser verden, og hvordan man ser på den her problemstilling. Men i hvert fald synes jeg ikke, at reaktionen fra den amerikanske stats side, sådan som vi har fået den forelagt, svarer til den forbrydelse, der blev begået. Og igen der, ikke? Altså, nu sidder vi og snakker om det her, ikke? Og det kommer jo til at ligge, det kommer jo til at ligge derude, ikke? Så det er jo en offentlig, det er jo ligesom en offentlig mening, ikke? Jo, det må jeg sige. Så hvad hedder det? Det er bare en sindssygt kompleks problemstilling, og det er også noget, som er svært at gøre noget ved, med mindre man tilter helt over, ikke? Og så siger man, jeg føler, det er min pligt at gøre alt i min magt for ligesom at kun handle krypteret og hvad hedder det, være så anonym som overhovedet muligt på nettet og så videre. Og det er der, jeg synes, det er en valid pointe, 100%. Problemet er bare, at det er sindssygt besværligt, ikke? Man skal jo være the odd one out, jo. Altså, man skal skille sig utrolig meget ud, eller hvad skal man sige, tage nogle helt andre veje. Ja, og, det, og der, findes, der findes jo værktøjer, ikke, som vi også kommer ind på lidt senere, men den pris, man betaler for det er så, at man, altså dels at man ikke kan være så effektiv, og dels at man afskærer sig selv i forhold til de services, hvor man kompromitterer sine data, ikke? Så
Ja, så altså alle de her ting er meget, meget komplekse, og min holdning, eller der, hvor jeg sådan lander måske, er, at jeg er enig i mange... Jeg synes også, der er mange ting, der egentlig er kritisable, eller hvad man skal sige, på den måde, som tingene hænger sammen på. Men det er nu engang sådan, som vi har valgt, at tingene hænger sammen, og det er ikke... Jeg er ikke villig til at sætte mig på sidelinjen i forhold til det, der sker. Og nu må vi se, om størstedelen af os kommer til at fortryde, at vi har haft den holdning. Ikke? Fordi det er jo helt klart det, der er en gængse holdning. Ikke? At, nu er vi måske endda lidt mere bevidste om det end mange andre. Ja, altså det kræver, at der kommer et eksempel på et eller andet grumt. Jeg tror ikke, Edward Snowden er nok, altså... Eller hvad hedder det, Applebaum, eller... Nej, eller Swartz. Og det er jo, altså det er jo aktivister, ikke? Vi er jo ikke aktivister. Vi kan jo bare godt... Vi synes jo bare, det er spændende at snakke om det her, ikke? Men til den tid vil det jo være for sent, ikke? Altså allerede nu, der må jo ligge simpelthen så meget data om mig, både i offentlige og ikke-offentlige databaser, ikke? Som kan bruges til at skabe et vildt godt billede af, hvem jeg er, hvor jeg har befundet mig på alle mulige forskellige steder. Ikke, at det gør noget. Ikke, at det kan bevise noget, men hvad ved jeg? Det kommer jo an på, hvad det er, man vil. Det kommer an på, hvad det er, man vil bevise, ikke? Jo. Altså, det er jo det er sådan det eksempel, jeg altid sådan hiver frem i forhold til, når folk siger, at jeg er ligeglad med, at de tracker mig, fordi jeg har ikke noget at skjule, men det kommer an på, hvordan man tolker det igen, ikke? Altså, hvis du nu har været med din lokations... data, din telefonlogger, alt, altså hvor du er hele tiden. Altså hvis du tilfældigvis kommer til at bevæge dig i nogle mønstre, eller er nogle steder, hvor der er nogle andre typer tæt på dig, du kan blive associeret med på en eller anden måde. Altså så kan fælden jo potentielt klappe, fordi så er beviset der for, at du har været på det givende tidspunkt, det sted. Og så må det jo være dig, der er skyldig i X, fordi ja. Du har været der. Altså det, fordi dataen lyver ikke, men måden du tolker den på, kan jo være sådan helt skæv. Ja, lige præcis. Og der var jo i forbindelse med den her Boston, det her Boston Marathon, hvor der blev smidt bomber, ikke? Der var jo en, der boede i nærheden, eller hvad det var, og som havde indkøbt de her trykkoger, som de brugte til at lave bomber. Og på den måde så, eller havde tilføjet det til sin Amazon ønskeseddel, det var sådan et eller andet helt skørt, ikke? Og hvis hjem så blev stormet af amerikanske sådan specialpolitistyrker, ikke? Ja. Og det er jo igen det her, altså det er jo igen de her det er jo igen de her mønstre, der tegner sig, som vi umuligt kan gennemskue, ikke? Men som algoritmisk kan give mening, ikke? Og hvis man bruger de tegn, som algoritmerne ligesom tegner til at handle på, ikke? Så er der jo et misforhold mellem de digitale spor, man sætter, og så den verden, som vi rent faktisk lever i, og som det hele kommer til at give udslag, altså som hændelserne og vores liv ligesom afhænger af. Ikke? Jo, så. Det er 100%. Men hvor om alting er, så er vi nok både dig og mig egentlig, som folk måske er flest, ikke? I forhold til, hvordan vi bruger de sociale medier især, ikke? Og de her services, som eksisterer på et grundlag, altså hvis forretningsmodel er vores data, ikke? Vi benytter os jo stadig af dem. Ja, jo, det er, men det er vi jo nærmest, det er forkert at sige tvunget, men altså, det er der, vi ender, ikke? På en eller anden måde. Jo, og det, ja, jeg har, det er ikke fordi, jeg har det godt med det, men jeg kan godt lide at bruge servicen. Altså, jeg kan godt lide at bruge YouTube, jeg kan godt lide at bruge Facebook, jeg kan godt lide at bruge Twitter og så videre. Jeg ved godt, at min data er prisen, og jeg ved også godt, at jeg ikke på nogen måde kan gennemskue konsekvenserne helt ud i den sidste yderste ekstrem. Men det, altså, men jeg er ligesom villig til at opgive min data til det firma, ikke? Og ja, altså, jeg ved ikke. Mit argument for, hvorfor jeg ikke er stået af, tror jeg er, at det er umuligt at gøre sådan halvt, ikke?
Det er lidt enten eller. Enten så vælger jeg at tage hele konsekvensen, og så krypterer jeg alting, melder mig fra de sociale medier osv. Og så ved jeg ligesom, at det ikke længere kan bruges til at overvåge mig med. Men prisen er så, at jeg ikke kan tage del i de fællesskaber overhovedet, ikke? Og at jeg ikke kan bruge de services. Jeg skulle nok have overlevet at bruge en anden e-mail-klient end Gmail. Men jeg er ret glad for den kontakt, jeg har med mine venner, både nære og fjerne, eller sådan noget hedder, på Facebook for eksempel. Og så hvis vi lige kan runde af i forhold til, hvad vi rent faktisk bruger, så vil jeg lige prøve at se, om jeg kan løbe det igennem lidt hurtigt. Software, apps og services, ikke? Så har jeg også nogle kategorier ligesom for det. Der er open source ting, og de kan jo godt være ejet af, altså for eksempel Google har masser af open source produkter, man kan bruge, ikke? Og nu den nye ting, de er på vej med, som de barsler med, er den her PGP-beskyttelse, kryptering til Gmail, som man kan få aktiveret. Det bliver jo lidt sjovt at se, når den kommer. Men open source ting, de er ikke så sårbare i forhold til at lægge data til Apple og Google. Altså der har man egentlig en mulighed for at gennemskue det, ikke? Fordi man kan se i kildekoden til det, ikke? Og på den måde er de mere sikre. Men det tror jeg primært gælder de store apps, der hele tiden, altså hvor koden hele tiden bliver gennemset, ikke? Så de populære Linux-distributioner er nok rigtig sikre, fordi at der sidder rigtig mange dygtige mennesker og har hænderne i det, ikke? Men hvis jeg bruger en eller anden lille open source app, og det gør jeg ofte, ikke? Så kan det jo sagtens være, at der er nogle sårbarheder i den, som jeg ikke kan gennemskue, men som en eller anden hacker kan gennemskue, ikke? Og som ikke nogen opdager, fordi der bare sidder en udvikler og et par stykker rundt omkring, der har en teknisk indsigt nok til ligesom at få noget ud af den kode, ikke? Og så sidder der nogle ondsindede mennesker, der siger, ha, der er et hul i koden her, ikke? Og en anden kategori, det er betalingssoftware fra de store udviklere, det er Adobe og den slags, ikke? Apple på sin vis også, ikke? Og de her firmaers forretning er jo at sælge software sådan på den lange bane, ikke? Og på den måde, så kan man sige, det er deres bedste interesse at undgå alle de her skandaler omkring sikkerhed, så man må gå ud fra, at de ligesom gør deres bedste, selvom at det ikke er open source, så må man gå ud fra, at de gør, hvad de kan for ligesom at sørge for, at der ikke bliver lækket en hel masse. Ja, det må være i deres interesse, eller så kan det jo gå ud over deres kunder, så, altså, så har de jo balladen, kan man sige. Ja, og så har vi closed source apps fra små udviklere, og der er lidt, altså der er man måske lidt sikrere, fordi der ikke er særlig mange, der bruger de her apps, ikke? Så når, hvis jeg køber en eller anden lille app af en lille udvikler, så har jeg en eller anden idé om, at der giver, det giver ikke så meget mening, hvis man vil bruge i stor skala, tvinge sig adgang til folks computer, så vil man ikke gøre det gennem de her små apps. Så på den måde, så er de måske lidt sikre, ikke? Så er der freemium apps, som er meget til sådan noget, vi stod på i telefoner og tablets, ikke? De har jo nogle reklamer, men der ved jeg ikke rigtigt, om man egentlig kan kategorisere i forhold til, hvad de måtte indsamle altså om det giver mening for dem at indsamle data om os, ikke? Jeg skulle næsten tro, at de ville gøre det, ikke? Altså man mente, at det havde en direkte indflydelse på deres, hvad skal man sige, salg af appen. Fordi så vidt jeg forstår, så er det bedre at have en app, der sælger reklamer, end der her en app, hvor du betaler for eksempel 6 kroner, og så er det uden reklamer. Altså de skulle kunne generere mere. Det tror jeg også, det er for de store billige apps. Jeg er ikke sikker på, det alle kategorier, men det har jeg også hørt, at altså man bliver ved, jo, så længe du bruger appen, jo så længe ser du reklamer, ikke? Og jo flere reklamer du ser, jo flere penge tjener udvikleren. Så på den måde, hvis man kan, og det bidrager også til en måde at designe smartphone og tablet apps på, som ikke er særlig hensigtsmæssigt, synes jeg, ikke? Fordi du udvikleren er afhængig af, at du åbner den app så mange gange som overhovedet muligt, ikke? Ja. Og derfor så bliver du, vil du ligesom blive nudget til at, altså med notifikationer og sådan noget der, til at åbne den hele tiden.
Og det synes jeg ikke nødvendigvis er særlig hensigtsmæssigt. Og så den sidste kategori er sådan nogle økosystem-apps, som er for eksempel alle dem, som Google laver, ikke, og dem, som Amazon laver, og dem, som Microsoft i stigende grad også laver. Ikke. Tidligere var det sådan, at hvis man skulle have et Microsoft-produkt, så skulle man ud og betale dyrdomme for det. Ikke. Office kostede flere tusind kroner og sådan noget der. Mm. Nu er det meget mere cloud og services, eller hvad de kalder det. Ikke? Jo. Og det vil jo så betyde, at deres forretningsmodeller for de her, for de her, det her software, den også ændrer sig. Og det er jo ikke uden problemer. Altså nu er de ligesom på mange flere måder i samme båd som Google og Amazon for eksempel. Ikke? Mm. Og de må jo blive nødt til at skulle tjene på de på det software på en eller anden måde. Den eneste, der egentlig har en fordel, en potentiel fordel, for jeg ved ikke, om de gør det i virkeligheden, men det er egentlig Apple, ikke? Hvad tænker du på? Jeg tænker på, at Apple er de eneste, der tjener på at sælge deres hardware. Nå ja, jo. Så på den måde, så når de, altså de har en meget god case, når de står og præsenterer og siger, vi er ikke interesseret i jeres personlige data. Det er ikke vores, det kommer ikke os ved, vi vil slet ikke se det. Fordi de ved godt, at hvis de sælger lige så mange computer og iPhones osv., som de gør nu, jamen så er deres forretningsmodel egentlig på plads, ikke? Så længe at vi er fanget, det er sådan måske en anden problemstilling, som vi kan snakke om en gang, men så længe vi opgraderer vores telefon en gang hvert andet år, så er Apple egentlig glad, ikke? Og kan fint give styresystemet væk, et godt styresystem, der ikke nødvendigvis lægger personlig data, ikke? Mm. Fordi at de får penge ind et andet sted fra, men det er slet ikke der, Microsoft er. Og igen, jeg skal ikke kunne sige, om det rent faktisk er sådan, det fungerer hos Apple, men det er i hvert fald det, de siger, ikke? Jo. Det var ligesom nogle kategorier for software, nogle kategorier for problemstillinger i forhold til det her med privatliv og sikkerhed. Men jeg tænkte på, om vi ikke skulle runde af med ligesom at komme ind med lidt ind på lidt tips og lidt forskellige sådan... Jo. Lidt snak om, hvad vi gør for ligesom at sikre os selv, fordi vi gør jo nogle ting, ikke? Jo, det kan man sige. Det gør de fleste faktisk, tror jeg. Og nogle gange uden at tænke over det, ligesom man måske kommer til at lægge lidt data uden at tænke over det. Vil du åbne op med, hvad du gør, eller skal jeg tage den? Nej, tag du den først. Altså det er egentlig, nu har jeg været tvunget til at skulle tænke lidt over det og mappe det lidt ud. Det er egentlig ret få ting, synes jeg. Vi kan starte med min password-beskyttelse. Det er jo noget, vi alle sammen går rigtig meget op i. Og der bruger jeg den, der hedder OnePassword. Det er jo, jeg er blevet meget inspireret af dig. Der var en overgang, jeg ikke gjorde, men sidst så fik vi så mange fælles passwords, at jeg blev nødt til at oprette en hel database for det, for at styre på alle de services, som vi bruger. Og adgang til dem. Ja. Jo, det har måske også noget at gøre med, at jeg blev ved med at generere sådan nogle sindssygt nederen kodeord. For 16 cifre med store og små bogstaver, tal og symboler. Ja. Hvad kan man sige? Og OnePassword, for dem, der ikke lige kender det, så er det egentlig et program, der holder styr på alle dine passwords og tager en backup af dem. Så det er faktisk, altså, det er jo egentlig lige meget, hvilken computer du er på, så du kunne tilgå dine passwords på den ene eller den anden måde, via en browser eller via en app, via det her program. Så på den måde er det rigtig smart, hvis man nu får stjålet sin computer, eller den går i stykker eller et eller andet, så har man alle sine passwords stadigvæk, og sikret, kan man sige. Og det der er både en fordel og en ulempe ved, fordi et lignende program, der hedder Last Password, eller Last Pass, tror jeg det hedder, det blev hacket her for nyligt. Og det vil sige, så fik de jo så lige pludselig adgang til alle dine passwords. Men det er jo sådan lidt fordel og ulemme, kan man sige, i forhold til at bruge sådan en beskyttelse. Jamen, gjorde de det? Fordi det der sker, det er jo, at med OnePassword... Jeg ved ikke, hvor meget data de løb med, de der andre. Jeg tror ikke, de fik adgang til vores passwords. Altså, selvfølgelig skal man være kritisk over for det alligevel, men sådan som jeg har forstået det, så... På OnePassword, der har man ikke, altså min krypterede fil med kodeord ligger i min Dropbox, og det er det, den bruger til at synkronisere. Og ikke hos OnePassword. Så selvom at de ligesom hackede OnePassword, så kunne de måske få mine informationer om kreditkort og e-mailadresse, men de ville ikke få adgang til den krypterede fil, der ligger i den der
i det der pengeskab der, ikke, som er metaforen for det. Ja, præcis. Analogien eller sådan noget. Så man kan sige, det er, altså, jeg bruger det, fordi at det for det første holder styr på det, men også fordi det er bedre, end at jeg bruger ABC banan til alle mine passwords alle steder. Fordi så hvis det bliver hacket en gang, så har man ligesom mulighed for at komme ind alle steder. Det er jo det, og så er der sådan en masse tofaktor beskyttelse, jeg bruger. Men det er jo mere, hvis jeg bliver tilbudt det. Altså, vi kender det jo nok fra sådan noget som NemID, det er jo en form for tofaktor. Eller hvis man spiller et eller andet computerspil, der er rigtig mange af de her online-spil, der begynder at bruge tofaktor, hvad hedder sådan noget, authentication, for at få adgang. Jeg ved ikke, bruger du det andre steder i ens bank? Der logger man jo på med sit... Ja, der er det NemID. Ja. Jeg bruger det også på, på e-mails og... ja, på alle, altså Dropbox og alle de der, ja, okay, services der. De tilbyder alle sammen tofaktor? Ja, der altså alle de store nu tilbyder, ja, nærmest tofaktor. Jeg var inde på den der If This Then That service forleden. De har det også. Så jeg tror, at jeg ved, LinkedIn har det, og Facebook har det, og Amazon... Jeg er lidt i tvivl om, Amazon har det, men ja. Okay. Er det noget, man melder sig til derinde? Og... Ja, så skal man ind i sin settings. Det ligger egentlig lidt godt gemt væk ofte, men... Det er lidt spøjst altså. Ja, men hvis man googler, om de har det, så kan man også tit finde et link helt til. Mm. Hvordan bruger du det så? Man har jo de der authenticator-apps, som genererer nogle tal. Er det sådan en, du bruger til din tofaktor, eller hvad? Jeg bruger nemlig SMS. Ja, men det er tit SMS ofte, eller så er det jo et eller andet program, der er genereret fra det firma, hvor jeg benytter den der tjeneste, så de laver deres eget program. Ja, men der er også nogle, altså Googles Authenticator, og der er også nogle andre softwares, der ligesom går på tværs af services, så man ikke behøver at installere en ekstra, altså du ikke både skal have Amazon og Amazons tofaktor, halløj, ikke? Ja, og det har jeg også nu, der har jeg en til hver, mere eller mindre. Okay, men jeg har det lidt bedre med SMS, fordi det er noget, der ikke har, altså, det har en helt anden backend end sådan en... authentication app, ikke? Så hvis jeg mister mit telefonnummer, så ved jeg, hvordan jeg skal få det igen. Forstår du, hvad jeg mener? Ja. Hvis den der authenticator app holder op med at fungere, så vil jeg bare være på røvning. Så vil jeg ikke vide, hvad jeg skulle gøre. Og, for ligesom at få det til at fungere igen. Så derfor så foretrækker jeg SMS. Ja, nu er jeg inde og kigge på det authentication noget. Ja. Man skal ret dybt ind i det her sikkerhedslag på Facebook for at få det, for eksempel. Ja, det skal man. Men det skal man også bare gøre. Godt, og så, hvad gør du ellers? Så er der sådan noget som altså almindelig sund fornuft i forhold til, hvad jeg poster oplysninger rundt omkring. Jeg er ret kredsen med at poste mit telefonnummer. Det kan være sjovt at se, om der er nogen, der lytter til det her, der kan finde mit nummer, så kan de jo ringe til mig. Altså, jeg har det på til. Jeg kan lige nævne... Det gælder ikke dig, Jesper. det er jo ikke, fordi jeg ikke giver det væk, når jeg taler med folk, der skal bruge det og sådan noget, men det er ikke sådan rigtig poster nogen steder. Jeg havde en lidt klam oplevelse på et tidspunkt, hvor jeg havde Facebooks app installeret, og den her udbart var inde og sniffe mit telefonnummer ud af min mobiltelefon, og så sagde, hey, er det her dit telefonnummer? Skal du ikke poste det på Facebook? Fedt. Eller offentliggøre det, hedder det. Så siger, nå, det ved jeg ikke lige, om jeg skal. De har en ret god sådan track record i forhold til at overskride folks personlige grænser ind på Facebook. Det må man også sige. Det tager de stille og roligt. Og så har jeg, et separat kreditkort i forhold til, når jeg køber ind online. Ja. Fordi så det er et af de her kort, hvor jeg ikke kan trække over. Altså, den har bare en grænse. Der er det, der står på kortet, og når den så rammer 0, så kan du ikke trække mere på det. Det har jeg også. Det er et Visa elektronkort, og det er også det. Ja, lige præcis. Ja. Det er vildt smart. Så må man bare lige gå ind på sin bank på smartphone og overføre 160 kroner, når man skal købe en vinylplade, og så er det, der står, og så kan der ikke. Men plus, man skal forholde sig til, hver gang man skal forbruge. Ja, det er så også det. Det kan både være godt skidt. men ved du hvad, jeg har jo haft en oplevelse, hvor dataene fra mit kort blev stjålet, men det var på et pizzeria. Der havde jeg jo mit normale kort med noget. Så blev det lige swipet et andet? Ja, ja. Og så kunne jeg, og derefter så fik jeg brev fra Nordea, hvor der står, din konto er i overtræk med 30 jern. What? Ja, så havde de bare sat en hel masse ind på en eller anden betting service. No. Jo. Så
Hvad hedder det? Og det er jo fuldstændig analogt, ikke? Ja. Hvad gør man der? Så skal du skrive på tro og love, at det ikke var dig, der lige, ja, der lige vædet 30.000 på, på... For sort. Ja. Det er helt vildt nemt. Man skal selvfølgelig anmelde det til politiet, og så skal man gå ned, og så skal man, så vidt jeg husker, have en kopi af sin anmeldelse og give den til banken, og så dækker banken beløbet. Okay. Og det gør de sådan en samme dag nærmest. Wow. Ja, det er ret, det er sådan lidt sikkerhedsnet-agtigt i det. Det er ret fedt. Det må jeg nok sige. Mm. Puh, ja. Ja, ja. Men jeg gør selvfølgelig også de ting, som du gør. Og så altså det der med at være bevidst om, at når man deler noget, så ligger det til tid og evighed ude på nettet, ikke? Det er jo også ligesom... Men, og så kan man også sige, at der er også lidt... jeg og vi har jo garanteret sagt en masse pinlige ting i løbet af de 15-16 episoder, vi har lavet her. Ikke? Mm. Men fordi der er så meget indhold, så kan man ligesom sige, hvis folk ligesom er, hvis der er nogen, der er ude efter den samlede mængde af indhold, der ligger om mig på nettet, føler jeg tegner et nogenlunde billede af, hvem jeg er, ikke? Mm. Så kan det godt være, at der er nogle pinlige billeder, hvor jeg er fuld og alt muligt. Men det er ikke nogen big deal, fordi der ligger så meget andet indhold også, som ligesom vejer op for det, ikke? Altså, det er jo ikke nogen, det er jo ikke nogen hemmelighed engang, når man har drukket rødvin, vel? Altså, og så, jeg har også en ting, som jeg prøver at undgå, men det er det der med at logge ind med Facebook og Twitter og Google Plus på andre services. Mm. Det er jo helt vildt belejligt, ikke? At man bare lige kan logge ind med Facebook, dut, og så er man på. Jo, jeg blev fanget i det for nogle år siden, hvor jeg kvittede min Facebook-profil, og det vil sige, alle de ting, jeg havde logget på min Facebook, de var lige pludselig låst. Så det er jo et held, at selvom man quitter sin Facebook-profil, så forsvinder den aldrig helt, ikke? Ja. Jo, så var man bare låst, altså, så kunne du ikke logge på Spotify og sådan noget. Ja. Gas. Nej, det er lidt irriterende. Jeg har engang, Spotify er faktisk den eneste, som jeg har registreret med min Facebook, og da jeg så skulle prøve at logge ind nu, jeg kan ikke finde ud af at ændre den. Nå, alright. Det var dejligt at høre dig snakke lidt også. Jeg har det som om jeg måske har snakket rimelig meget i løbet af den. Jeg taler for lidt. Jeg skal lære at tale mere, har jeg hørt flere steder. Ah, det kan også være, at jeg måske skal back off en gang imellem. Men jeg håber i hvert fald, at I fik noget ud af vores ligesom udlægning af den her. Den her problematik med sikkerhed og privatliv, og ikke mindst også de her tricks til, hvad man kan gøre for at leve sådan nogenlunde sikkert. Vi har lidt flere tips og tricks, og vi lægger, som er sikkerhedsrelateret eller privatlivsrelateret, og vi lægger dem i shownoterne, og der er blandt andet links til to bøger, som Bent skrev, at han i hvert fald havde haft stor glæde af at læse. Det er en, der hedder Future Crimes af Mark Goodman, og så Bruce Schneiers Data and Goliath. Bruce Schneier, han er sådan en sikkerhedsbørge. Og jeg har set, der ligger sådan en YouTube-trailer til den her Future Crimes. Den ser ud, som om den er action-packed, så det er ikke nødvendigvis sådan noget tør sikkerhedslæsning. Men har du indtryk af, at det er sådan faglitteratur, eller det er sådan en blanding af fremtidsscenarier baseret på sådan... Ja, altså den der Future Crimes tror jeg faktisk rigtig meget er nutidsscenarier, men opridset, ikke? Så man har ligesom fundet en masse cases på og vist nok dygtigt researchet, så vidt jeg lige kan udlede. Ja. Men hvad skal man sige, begge de her bøger, så vidt jeg kunne se, er også... kommer også fra nogen, der hører til på den meget sådan kritiske side, ikke? Måske aktivistiske side, ikke? Altså hvad hedder det, Bruce Schneier mener, at det var, sidder i bestyrelsen for dem, der hedder EFF, som er Electronic Frontier Foundation, som jeg hørte en eller anden sige i internetradioen, alt hvad der hedder noget med frontier, det er nok ikke, fordi det er decideret midtersøgende, og det kan der også være noget om. Så dermed ikke sagt, at det ikke er berettiget, og at man ikke skal, skal være så meget på vagt og så videre, som man overhovedet kan. Men det er bare for at sige, at det er jo selvfølgelig et viewing ligesom på problematikken.
Det er bare ikke særlig fedt at sidde og læse, og læse bøger om nogen, der er sådan lidt, ah, men det kan godt være, det er fint nok. Vi lægger også links til, til nogle sikre e-mail-tjenester, Ghostmail og ProtonMail, ja. Og til sådan en, hvad hedder det, til en, en krypteringstjeneste, Trezor, som vi også har været inde. Vi samler nogle af de links, vi har tidligere haft op at vende, der er sikkerhedsrelateret. Og så har vi bruger det godt nok ikke nu, men jeg har installeret på min server noget, der hedder Etherpad Lite, som er sådan et real-time tekstkollaboration, hvad hedder sådan noget, samarbejdsprogram, som er open source, og som man kan køre med en SSL-forbindelse. Det er et alternativ til Google Docs, hvis man ikke bruger det. Og det fungerer faktisk fint nok, så længe alle har en god forbindelse, men det er ellers noget, der er ret svært at finde, synes jeg, det der med, hvor kan man samarbejde i realtid om noget, ikke? Ja. Og så er der Tor-browseren. Der er det styresystem, der hedder Tails, som der er sådan et sikkerhedsorienteret Linux-styresystem, som var det, som hvad nu han hedder, journalisten, som Snowden var i kontakt med. Det er ikke glemt. Ja, jeg mener, det var det styresystem, som de brugte. Det er sådan et, der renser sig selv, cleaner sig selv fuldstændig, når, hver gang man lukker ned og ligger på en USB-stik. Mm. Så lægger vi også et link til File Transporter. Det er sådan en privat Dropbox, hvor man ligesom har dataene stående i ens eget hjem. Og det kan fx være en fordel, både hvis man vil kryptere noget, det kan man selvfølgelig fint gøre, men det kan også være en fordel, hvis man har noget data, man vil vide, hvor fysisk befinder sig. Så det er en cloud forstået på den måde, at det er tilgængeligt, men du ved, at det, altså min, den står ude i mit bryggers, ikke? Og nogle gange, så er der sådan nogle twister omkring, hvor ligger dataene fysisk, ikke? Mm. Og det er derfor, at Schweiz også er godt, fordi de har ret striks lovgivning i forhold til, hvornår de behøver at udlevere noget osv. Men hvis man gerne vil have fuld kontrol over, at man har det liggende hjemme hos sin private adresse, så kan den der file transporter være noget. Der er også noget, der hedder OwnCloud, som er sådan et styresystem, der har en hel masse services tilknyttet. Og det kan man blandt andet hoste på noget, der hedder DigitalOcean, eller man kan hoste det derhjemme på sin egen server, hvis man har sådan en. Hvis man gerne vil prøve det af, så kan man gøre det på DigitalOcean. Og så har vi fundet en artikel om nogle sikre smartphones. Det er egentlig mest den der Blackphone, der var brugbar for den artikel. Men den linker vi også lidt til. Yes, sir. Så kig i shownoterne, hvis I gerne vil læse videre. Og det tror jeg nærmest var det, vi havde fantastisk at sige om sikkerhed og privatliv. Tak fordi I lyttede med, hvis I hang på. Næsten en times ord flom. Om sikkerhed og privatliv. Om sikkerhed og privatliv. Men det er super duper spændende emner, og jeg kunne egentlig også godt tænke mig, jeg havde en idé om på et tidspunkt, at jeg ville installere det der Tails og køre det som en eksperiment og se. Altså, men det kører man for en USB-stik, ikke? Jo, man kan vist også installere det, tror jeg. Men, men man kan også fint køre det som sådan en, som sådan en transportabel distro. Men det kører så selvfølgelig så enormt langsomt, ikke? Hvad hedder det? Men ja, vi håber, at I nyder sommeren derude, og så håber jeg, at I vil lytte med i næste uge. Næste uge, der er det jo, at vi skal være personlige og snakke om mange hyggelige ting omkring vores personer. Og så vender vi tilbage første uge i august med normal sendeplan igen. Yes, og indimellem det faktisk, for at gøre det sådan helt mystisk, så kommer vi jo fra Trailer Park Festivalen også. Det gør vi. Ja. Yeah. Det glæder jeg mig rigtig meget til, faktisk. Det bliver super sjovt. Mm-hmm. Det gør det. Ål i rejer, som man siger. Det gør nogen. Det gør nogen. Jeg siger adieu. Du siger adjø. Ja. Fang os på Twitter på Rocketcast, youtube.com/rocketcasttv, og find os på Facebook, og alle de steder, der miner vores data, kan I fange os. Godt. God sommer derude. Vi lyttes ved. God sommer. Hey. God sommer, Nikolaj. Og så stopper jeg broadcasten. Hej, YouTube. Okay.